Ja, så hedder det dag 5 af snitteugen, kan man snart kalde det nu. Hold da kæft, vi skal til at snitte resten af det ro og vække. Det er blevet skårlagt i går, fordi vi kunne ikke snitte det med helseskærbord. Så må vi se, om vi kan få det med pick-up nu på snitteren. Men der kan vi i hvert fald over og starte nu. Så må vi se, hvordan det går. Der er lige kommet lidt vand i går, men nu melder de simpelthen decideret skybrud til i aften, så nu skal det bare væk, hvis vi kan få det af. Og det er jo ikke andet for at se, om vi, hvordan det går. Men vi er i hvert fald på vej nu, begge vogne. Og så filmer jeg lige lidt igen, når vi er kommet i gang. Ja, det er så sådan her, det er blevet skårlagt, eller hvad man skal sige, det er sådan en McDonald's med 16 fod skærbord, der lige har fået skårlagt her. Så nu prøver vi at snitte det med pick-up på snitteren, og man kan se, det er sgu nogle ordentlige strenge. Og jeg ved ikke lige, hvor der er nogen hen, men det store problem lige nu, det er, at der er kommet nogle ordentlige klumper. Når den McDonald ikke lige har kunne køre ordentligt, og han så lige har skulle have bakket og alt muligt. Og de klumper, de er bare svære at takle. Dem kan vi kører i forvejen ikke hurtigt, og skærbordet stopper, og når de klumper kommer i. Så det er ikke så godt, men vi ved ikke lige helt, hvad vi skal gøre ved dem, eller man skal ud med en traktor, og eventuelt fordele dem lidt. Så der kommer en klump lige herhenne nu, kan jeg se. En lårfed stråle, der kommer ud af snitteren deroppe. Det er fandme noget. Vi kører ikke langt, vi kører ikke særlig hurtigt. Det går slet ikke. Det er alt for møg på. Det er bare stængler, eller man skal sige, tror jeg. Det er bare alt sådan noget her. Nogle ordentlige klumper. Problemet er lidt, at det kan samle med dem der. Så det kommer bare hele klumpen af én gang, og det er lidt et problem. Filmen vandt lige køre hjem og læser af hjem der. Eller hjem og hjem, det, vi kører lige direkte bag den ejendom, hvor vi læser det af. Store klumper, og det er så vådt, at det bare bliver ved med at komme mere rundt hele tiden. Så det er lidt noget lort, men der kommer lige en ud med en 5-7-20, og så tager vi med en klo, og så kan det være, at han kan prøve at fordele dem bare lidt, og se om det, vi kan lige så godt prøve at se, om det ikke hjælper med, at vi kan få det sådan lidt hurtigere. Fordi vi har, på 2 timer har vi måske taget 3 hektar nu. Så det kommer til at tage lang tid. Men det var selvfølgelig også yderomgangen, der tog så lang tid.
til det. Nu er jeg ved ikke, man kan se dem, der har vi hestebønder stående, så de håber på lidt vand nu her. De skal altid have vand, når de begynder at blomstre, for at, ja, det er snart det vigtigste tidspunkt, de får vand. Så de giver nok bælge, så det er, vi kan høste meget på. Hvor langt bagklappen er på den her vogn, det er lidt irriterende. Det kan man på den anden, der sætter der lige sådan nogle lamper ude på siden af selve bagklappen. Det skal vi også lige have lavet på den her, fordi det er sgu noget lort, når det er mørkt. Der sidder nemlig sådan nogle haner ude ved olieslangerne til bagklappen. Og de sidste, der var, de fik naget op af nogle andre olieslanger. Og det gjorde så, at de fik lukket lidt til. Så jeg var i gang med at prøve at presse indholdet af vognen ud, inden bagklappen var ordentligt åben. Så det blev ikke så godt med. Nu er der i hvert fald opmærksom på det. Jeg har lige smurt de skænder en gang her. Det tikker sådan. Jeg tror, det er jern mod jern. For den her gang snitten. Jeg er faktisk stort set hjemme på gården nu. Vi har lige fået snittet ru og pikke, som er blevet skovlagt, som man har kunnet se på de tidligere videoer. Og så har vi lige fået dækket stakken til. Og ja, nu skal jeg sådan set bare bakke vognen ind, og så er det vist slut for i dag. Det håber jeg i hvert fald. Men tak fordi I så med, og vi ses i en anden video. Moin!